Hej og velkommen til den her video. I dag har jeg taget min ven Fritlev med, og vi skal lave pølsehorn. Prøv at se. Okay, nu har vi en pølse her. Så skal man rulle den om her, hvis I ikke vidste det i forvejen. Så skal man rulle den her om. Bum, så har man pølsehorn. Og så er vi simpelthen færdige. Nu skal vi bare lige have lavet alle de andre pølsehorn. Okay, nu er vi simpelthen blevet færdige, som I kan se herovre. Og nu skal de bare ind i ovnen. Hvis vi lige åbner ovnen her. Så tager vi det bare nu. Og så har vi lavet pølsehorn. Nu skal vi bare vente. Okay, nu skal vi ligesom i gang med at pensle her. Sådan der. Som I kan se her. Så ja, det gør vi bare lige. Pinser bare lige alle. Sådan her. Vi har jo allerede penslet den, der ligger over i siden her. Fordi hvordan det ser ud. Nå, men det er sådan, man pensler et pølsehorn. Nu er vi nået til det, at vi skal smage på pølsehornene. Woo! Og vi er nået til, at vi skal også rate dem. Woo! Så lad os bare komme i gang. Woo! Nu skal vi simpelthen teste. Skal vi smage og rate det? 1 til 10. Vi tager det samme. Okay. Vi laver lige sådan en knuckle. Eller Skål. det her, det er uden. Det her, det er ikke penslet. Nej. Jo, det her er penslet for mig. Vi starter med det, der ikke er penslet. Okay. Det her er ikke penslet for mig. Det her er heller ikke penslet for mig. Okay, 3. Nu bliver ketchup på. Vi tester. Okay. Selvom det ikke er penslet. Virkelig god. Jeg giver den en solid 7,5. Shit, det er godt. Jeg giver den solid 7. Jeg giver den en 7. Okay. Nå, men ellers Nu smager det den, der er penslet. Jeg tror, de er bedre. Okay. Skål. Skål. Nugget. De er bedre, dem her. Holy shit. Jeg giver den 10 ud af 10. Same. 10 ud af 10. Nå, men ellers vil vi bare takke alt for den her video. Husk at subscribe og like. Vi ses i næste video. Hej hej. Hej.